Så kan vi også lige starte her. Godmorgen, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har glemt at trykke optagelse, så jeg har siddet og snakket til dig, mens du ikke har været her. Jeg har lydoptagelsen, den kan du godt få. Du ved det. Vil du have den? Okay, den får du. Så sætter jeg bare sådan et billede, eller så sætter jeg bare en timelapse. Det gør jeg sgu da bare. Jeg sætter bare en timelapse på, mand. Det er det, jeg gør. Velkommen til, og tak fordi du gider kigge forbi, og morgen. Jeg skal ud og hente skolebørn. Det har jeg sådan set sagt, men nu siger jeg det bare igen, for at du ligesom er klar over, at den er ved at være stresstid. Så jeg har ikke tid til at fortælle dig en hel masse. Men du får det lige på video, på lyd. Okay. God fornøjelse med lydklippet. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er fredag for mig, og mandag for dig. God rigtig hjertelig mandag morgen. Jeg håber, du har haft en god weekend. Det håber jeg satanemme for dig. Hvis du ikke har det, så er der kraftigt spildt lort, ikke også? Så vær glad for, at der er 51 mere på et år. Så må vi håbe, at du gør det bedre næste gang. Jeg vil bare sige, at det er fredag morgen. Jeg skal ud og købe pensionister. Jeg skal ud og købe skolebørn. Og jeg ved ikke, hvad der ligger derudover. Pensionister skal hjem igen. Ja, fredagen er jo faktisk blevet mærkelig ind, fordi der er samtidig et hold. Altså et stop eller noget imellem. Når jeg kørte pensionisteren hjem, og så skoleturen, der er ikke rigtig blevet plads til noget der imellem samtidig, og nogle gange så er der. Jeg tror, det svinger lidt, så regnen blæser, eller vinden blæser, eller et eller andet blæser. Der er noget, der blæser i hvert fald, og det er ikke særlig godt blæst. Lidt ligesom den der aristokats, der blæste fat. Han blæste fat! Og så griner alle kattene. Og jeg har stadig aldrig nogensinde forstået den joke endnu. Det har jeg ikke. Jeg er trods alt 43. Jeg har ikke forstået den joke for aristokats endnu. Hvis der er nogen, der kan forklare mig, så er jeg egentlig være meget begejstret. Jeg venter. Kom, jeg kan sige, du er utålmodig, Brian. Lidt. Har I snart svaret? Jeg er kommet i en usund vane. Det er fredag. Det bager. Den er fantastiske kage. Det kan være, jeg skal flashe jer den i dag. Så jeg kan se, hvad fanden jeg snakker om. Jeg synes, den er sindssygt god. Og smager sindssygt godt, og den er helt vildt lækker. Alle kender en grovbirke, sikkert. Hvis du ikke kender en grovbirke, så må du kraftedeme ned tilbage og bestille en grovbirke, så sige, okay, er det det? Så har jeg ikke lyst til. Så er det bare ærgerligt, at jeg synes, der er lavkage, eller mandelavkage, eller kavlage, whatever. Men det er mere kagen, jeg tænker på. Det er ikke sikkert, den er alle steder. Jeg ved ikke, hvad den hedder andre steder. Men det kunne være, at jeg skulle tage flasken i dag. Det kan da godt tænke, at jeg lige skal prøve det. Det kan da godt prøve. Så prøv det. Det er det der med at komme ind i sådan en vane der, hvor du gør tingene igen og igen, og det passer bare sindssygt godt, fordi jeg slap tør for toastbrød i går, og til toast og ost og skinke og alt sådan noget, det løb jeg tør for i går. Så det passer bare skide godt i dag, og så passer det med, at så på vejen hjem, så handler jeg også lige ind fra arbejde og sådan noget. Og så køleskabet er fyldt igen til en gang hen i næste uge, og så kører vi bare ind i en ond cirkel, fordi det passer skide godt i mit ADHD-system, ind i mit hoved, og jeg har faktisk lyst til at stadigvæk tabe mig. I vægt. Det har jeg stadigvæk. Der er tit, hvor jeg sidder og klipper og redigerer sådan noget der, ser mig selv fra siden af, eller ser mig selv været rundt ned bag og lige vende rundt på en 25, og så lige se den der store dunk, der stikker ud. Jeg synes ikke, det er fantastisk fedt. Jeg synes ikke, det er optur eller noget som helst. Det er ikke, fordi jeg kan bare ikke finde motivationen. Og det der med at bare gå, og det der med at bare lave mad, og det der med bare at gøre tingene, der skal motivation til, der skal være de rigtige faktorer, der skal være den rigtige energi til det. Det hjælper sgu ikke noget, at du kommer, nu skal jeg gøre det, fordi at det for eksempel er et vedmål. Vedmål er ikke nok til at drive den for mig, og det er lort, det har jeg fundet ud af. Det er pisse irriterende. Jeg vil smutte over og hente mine skolebørn. Yeah! Skolebørn, de skal hentes! Så dem vil jeg sådan set få hentet, sådan, så lillemor ikke sidder der og krøller, eller river hår ud af hovedet. Det ved jeg faktisk ikke. Hvad gør hun egentlig? River hun hår ud af hovedet, eller jeg ved det ikke. Det finder vi ud af. En skøn dag, så skriver hun ned i kommentaren. Jeg er færdig med at rive hår ud af hovedet. Det var, din timing er rigtig god nu. Hold kæft, hvor er det irriterende, når man så sidder der og tror, man er ved at optage og lave en video og sådan noget. Så laver man sgu ikke en video alligevel. Så laver man bare en lydoptagelse. Hvad fanden er det for noget? Nu tjekker jeg lige lyden. Den er på. Den blinker rød. Fedt, så kører vi. Mange ind i skabet med ham. Jeg har trykket en ny tur op på skolen, og så fik jeg min pensionist ud med Taiwans. Yeah. Så det var godt nok. Det er ligesom det skal være. Og det kan jeg se, det er ren neven. Fanden er det? Nå, men hvor er hun hen? Og hvem? Den der, ja. Men hvem er det der? Den har vi ikke haft før. Nå. Ja, det var satans. Det var satans. Det er over i de der nye... over på den side, ja. Ja, jeg har ikke lagt mærke til det. Det var sgu da godt, jeg kiggede tingene igennem. Men jeg kan se, der mangler en, som plejer at være der. Den er der, ikke? Og så er der kommet en ny, ja. Så det er noget værd noget. Det er noget værd noget.
Jeg sidder bare og tænker på, jeg har så mange mennesker, der har faste pladser herinde. Og det er lort, når der så kommer et nyt ansigt. Hvor skal de så sidde henne? Fordi, og de så kommer ind og ser alle de her tomme pladser, så tænker de bare, bum, så sætter de sig. Nej, den der går sgu ikke dog. Jeg sidder altså ganske fint. Ja, men du sidder på en fast plads, ikke også? Du sidder på en plads, som nogle af de andre. Og det er det, der er så svært at forklare. Hvordan fanden forklarer du? Prøv her. De har ikke OCD, de har ikke ADHD, de har ikke noget som helst. Det der, det er bare deres plads. Det er en fast plads. Det er der, de har valgt at sætte sig. Og de ser der, og du skal ikke komme og sætte dig på deres plads. Ellers kan du få en røvfuld. Jamen, så skal jeg fandme ikke med. Og sådan kan man heller ikke tillade sig at tale til dem, det ved jeg godt. Det bliver man nødt til. Man bliver nødt til at skælde ud på de gamle engang imellem. De finder efter, fordi de er kraftige med. Helvedes han det med. Jamen, jeg synes sgu, det var lidt frustrerende i morges. Det var da lidt træls at sætte lys op og alt muligt. Så det var kraftedeme at trykke op til. Hvad er det for noget pace? Hvad skal vi snakke om i dag? Det ved jeg sgu heller ikke. Jeg synes, det er frygteligt, hvis bankerne de får lov til at få den der, over, den der selvstyre. Fordi staten kan ikke gøre noget. Men et eller andet sted, så er vi alle sammen koblet op på banker, og kan egentlig ikke bare sige, at jeg vil gerne have pengene udbetalt. Fordi det er der ikke nogen virksomhed, der gør længere. Og så skal du stå til ansvar for, hvor fanden du har 10 mange penge fra. Hvis du så vil ned og sætte dem ind i banken, for eksempel, bare for at sige noget, ikke? Jeg skal du til at gøre rede for, hvor du har fået de penge fra. Fordi at, hvorfor fik du dem så ikke bare sat ind fra starten af? Jamen, lort, mand. Sådan nogle lorte banker, de skal slet ikke have så meget magt. Altså, så skulle vi starte en bank. Vi skulle starte en bank, som gjorde ting gratis. Og så fik den støtte fra staten. Det må da kunne lade sig gøre at starte en bank, for fanden. Det er da ikke helt umuligt, vel? Skal man virkelig have millioner kapital for at starte en bank? Det er jo alligevel andre menneskers penge, de sidder og handler med. Hvis man nu gav så godt et løfte, at andre folk ikke kunne sige nej til det, så var det jo sgu da jo godt. Luft i dækket. Det var en god idé. 7 minutter til, at jeg skal samle de gamle hoveder op. Så må vi se, om de vil med. Hvis de ikke vil det, jeg kan fandme også deres egen skyld. Det var en test på nummer. Så i en lille by herude, der så jeg sådan en mega edderkop. Det der Halloween, der det siger mange ting. Men og jeg synes ikke engang, jeg sidder engang og tænker, ej, hvor er det bare smukt pyntet op, det her. Ej, hvor er det bare, det er så smukt. Altså, oh my god, det er bare, ej, hvor er det bare, nej, prøv at se, hvad de har lavet der. Så de bare, nej, hvor er det bare godt lavet. Altså, og så er der også lige lavet sådan en halmballe med skelet og græskar. Og sat Danger op i vinduet. Men jeg bliver så frustreret over det. Fandme mærkeligt noget. Det er det. Jeg aner ikke, hvad fanden det er. For mig ligner det ikke spindelvæv. Det ligner overhovedet ikke spindelvæv, det de har smidt på træerne og ude af bussen. Se, det ser jeg fandme ikke som værende. Og det er sikkert familien, der kommer der. Ja, det er så. Men jeg synes jo, det er fascinerende et eller andet sted, at man vælger at gøre sådan noget ud af det, ikke også? Det fatter jeg simpelthen ikke en skid af. Men det skal jeg jo nok heller ikke. Overhovedet ikke. Jeg holder her og holder stille og pause. Jeg tror, vi ses senere, når jeg har sat pensionisterne af. Skal vi ikke sige det? Jo, det tænker jeg skulle gøre. Jeg har lige læst min pensionister af. Jeg har kørt, men der mangler 2. Der mangler 2. Gør der mangler 2? Der mangler 2, og så er der kommet en ny ind på for mig. Jeg snakker godt nok om, den var her sidste uge, men det synes jeg aldeles ikke meget. Jeg har så åbenbart fået en ny tur, og jeg skal lige se, om der overhovedet er egenbetaling på. Var det? Nej, det var der så i det mindste ikke. Der var ingen egenbetaling. Hurra for det. Men så er det nok lægen, det der. Super godt. Nå. Lægen ser simpelthen lige at ryge dernede i sin fine, flotte BMW. Det synes jeg, der er bare mega godt. Så kommer man ind. Så lige op i hovedet på de gamle kurerne og mænd der, de lugter måske også lidt af røg, nogle af dem, men alligevel, det er heller ikke fair. Det kommer der og ånder dem lige op i ansigtet. Man kommer jo tæt på som læge, tænker jeg jo. Det er jo min umiddelbare første tanke. Jeg kører over og henter den her kunde her. Jeg tror muligvis, hvis det er den, jeg tror det er, og sådan noget, så tror jeg nok, at den skal til kropsvrideren i, ikke min lokale by, men en anden lokal by, meget tæt på mig. Nå, jeg kører derover. Vi ses senere. Jeg fik sat kunden af, efter jeg samlede den lille kunde op. Og hun er åbenbart også aarhusianer, så vi tog lige en tur ned i Vestergade. Slinger ned i Vestergade, og jeg røg en småhat, eller en stråhat, ja. Så det tog vi jo lige en fantastisk oplevelse med, for lige at snakke lidt om det. Nu vil jeg gå ind, og så vil jeg få noget redigeret. Klokken er alt for mønne, og jeg har fået lavet alt for lidt. Og min buff, den ser jeg bare venner på mig, der vil jo gerne ud i alt muligt. Jeg tror, den skal danse tango, og jeg ved snart ikke hvad, men den er ikke en kat, så det skal den satne af, ikke? Og lige dask over nakken der. Vi ses højst sandsynligt, hvis der kommer noget før pensionisterne, så ses vi, når pensionisterne skal køre, og ikke føre. Jeg er nu på vej over efter min pakke, siger Nister. Yeah. Ej, der var lige noget. Det var da landmanden, han er altid travlt og glemmer at ryge op efter sig, så der er møg. Og skidt og kanel og jord og mujer ud over af landevej, hvor Brianovic, han kommer tjørende Jovic, ikke også? Så nu kan jeg køre hjem og vaske min bus en gang til. Jeg vasker en kraftigvæk 3 gange på en uge, eller 2 gange på en uge, eller sindssygt og sådan noget. Har du slugt et eller andet dødt eller sådan noget?
Er du klar over, hvad det koster at vaske bush? Åh gud, apropos vask, ikke også? Sidste gang jeg var nede i vaskehallen, ved I hvad der stod? Ved du hvad? Det var en død. Det var en død målen der. Den her er altså ikke noget med at gøre, det vil bare lige sige. Der stod der, hvor mange penge der var tilbage. Det er første gang jeg har set det. Hvis det ikke bare er tilfældigt, så stod der saldo 1, 2, 3, 4. Jeg synes bare, det var skægt. Det er sådan en... Lidt ligesom den der kode der. Hvad er koden? 1, 2, 3, 4. Nå. Men det var egentlig nemt. Hvad er koden? En 4 1-taller. Nå, okay. Hvad er koden? 4 0'er. Okay. Altså sådan lidt det samme, ikke? 1, 2, 3, 4. Bum. Det er da til for... Det er da nemt. Okay. Det er jo fandme... Det er smart. Das ist sehr smart, das ist sehr nemt, das ist sehr schön großen gewesen mit Nå, jeg vil køre over hen min pensionister, for det er sådan set der på vej til. Den kære kone der, som jeg smed af før pausen, hun skulle faktisk til kropsvidderen totalt lokalt ned hos mig. Viser så åbenbart, at hun er flyttet fra den ene afdeling til den nye afdeling. Who knew? Jamen, sådan kan det gå. Det vidste jeg heller ikke. Sådan er. Så er det vist ikke mere at sige. Vi ses senere! Det anden gang, jeg gør det her i dag. Starter kameraet, trykker optagelse, og så glemmer jeg at trykke optagelse. Nå, men pointen er, jeg har afleveret min pensionister, og der skete bare lige det i dag, som der ikke må ske. Normalt så plejer hun at være sød og trist med ud og sørge for, at pensionisterne kommer ordentligt ind i vognen, men der var køligt i dag, så hende op fra centeret, hun blev ind i dag, fordi der var køligt udenfor. Og så tænkte jeg, det går nok. Jeg står dernede ved at hække de her to kørestole på, og håber lidt, at pensionisterne de kan væbne sig med tålmodighed. Tydeligvis ikke. Lige pludselig så kan jeg bare høre den her lyd her, gadunk. Kø, blod og knogler. I kender sikkert lyden, hvis I har hørt andre folk falde. Og så kommer bare den her lyd fra og forfra. God bil. Så jeg stikker hovedet ud og kigger hen langs siden, fordi jeg har åbent klapper og liften op. Og så ser jeg den her ældre dame, der ligger der nede og roer, og så tænker jeg, det var sadens. Så undrer mig over, hvor hende der plejer at følge dem ud, hun bliver af. Hun kommer så tydeligvis ikke ud, fordi der var køligt. Det vidste jeg ikke. Så der plejer at være styr på. Og normalt så plejer der heller ikke at ske noget. Der plejer heller ikke at være noget, der siger, Sådan er det ikke, og i hvert fald slet ikke hver gang. Men netop lige i dag, der får hun bare ikke ordentligt fat, hende der plejer at sidde heroppe ved siden af mig. Så hun er altså bagland, så man kan bare høre det der gadunk. Det er sgu irriterende, frustrerende og træls, og jeg har ondt af den gamle kurven. Men hun tog det sgu meget pænt. Hun var nok mere chokeret, end hun var ked af det, og selvfølgelig var hun også overrasket. Men hun hæftede en bul, og den kom altså bare sådan der. Så jeg var lige inde og tage en snak med nogle af de der folk, der er derinde, for at høre, om de havde en bedre idé om, hvordan hjernerystelse der, fordi det kunne jeg sgu ikke huske. Altså, jeg kunne huske kvalme, og det er det. Så jeg fik lige en af de andre til at få personalet ud og kigge lidt nærmere på hende, og sådan lige kontrollere. Så fik vi ringet og så sagt, at vi skal lige have en ekstra vagt på herovre, så hun lige kunne få noget personale på, når hun kom hjem, så de lige kunne tjekke op på hende. Fordi det, jeg frygter allermest, det er en hjernerystelse, eller en hjernerystelse. Fordi den må du sgu ikke, du må ikke falde i søvn. Og hvis du er træt, meget træt og har kvalme og sådan noget, så er det noget rigtig lort. Jeg trykker en ny tur herover, og lige efter min pensionist, og de var afleveret, så kommer der kraftede med en skoletur, som jeg ikke har kørt før, med tre elever. Det er fandme uhyggeligt, dog. Det kan jeg ikke lige forstå, hvorfor det gør det, men det gør det åbenbart. Så jeg vil bare sige, jeg kører over på, det var underkøbet Terndrup Skole, ikke? Jo, Terndrup Skole. Tre børn, tre forskellige adresser, aner ikke, hvor fanden de bor henne. Så det er eddermem spændende. Koordinater mangler. For helvede lort. Det vil sige, at der er to adresser, jeg ikke har. Nå, det må vi se, om vi kan finde ud af. Vi ses senere. Og før ordentligt. God dag til jer. Vi ses, når jeg har sat de der skolebørn af. Jeg har samlet skolebørn op over fra Terndrup Skole, og jeg har sat skolebørn af over for Terndrup Skole. Og de tre stykker var der alle sammen, og de var bare mega glade. Bortset fra, at to af dem gerne køre på sidde på forsædet, eller spurgte, om de ikke måtte sidde på forsædet. Så sagde jeg, nej, det må jeg ikke. Jeg har alle lamper, jeg har... Ej, det giver jeg sgu ikke. Jeg har højtaler, nej, det giver jeg sgu ikke. Jeg synes, det er slemt nok, jeg har en pensionist, der sidder der. Som så faldt ud af fordøren i dag. Nå, fedt nok. Jeg sad lige og grublede her, ikke? Også for mig selv. Der sad jeg lige sådan og tænkte en tanke. DR1 har lavet taxaserien, ikke? DR1 har lavet rejseholdet. Nu har jeg lagt mærke til hende der, Ingrid der.
Et par gange har hun kørt taxa. Og så sidder jeg og tænker, det kunne sgu da egentlig have været sjovt, hvis det ikke bare var Dantaxa, men faktisk Kronetaxa. Eh? De ejer remedierne til at faktisk at lave det. Til at gøre det. Det kunne have været... Jeg ville have haft dyb respekt for, hvis de havde taget det og kodet ind imellem. Lidt ligesom de gør i Marvel-universet, ikke? Der tager de jo gerne og sætter en... Ja. Putter de der forbistrede påskeæg ind, ikke? Hvorfor gør man egentlig ikke det i dansk serie? Det ville have været genialt. Jamen, jeg bestiller lige en taxa. Ja, det er Thor... Hvad fanden var han hed? Ejgil? Nej, det var det ikke nemt, der hed. Hvis man nu hørte det helt sådan, ikke også? Hørte bestillingen af taxa, og så er det telefondamerne, der reagerer. Og serien er ikke, de er ikke så langt fra hinanden, de to serier. Altså, det kunne jo faktisk i princippet godt kunne lade sig gøre. Jeg synes, det kunne have været skideskægt, hvis man havde gjort det. Så var det enten Lotte, eller Mike, eller... Og så måske Mike lidt ældre end den der kvindemagnet, som han nu har været, ikke også? Ser vi lidt ældre udgave, fuldstændig dasket og dvasket efter at have fået børn med hende. Det kunne jeg godt se det fede i, sådan ligesom få en opdatering. Sådan bare en kort lille påskeægsopdatering, tænk noget. Jeg har set den køre med taxa 2 eller 3 gange nu. Det kunne have været mega grineren, det synes jeg faktisk, det kunne. Og det er jo DR1, der har lavet begge serier, så jeg forstår slet ikke, at de ikke lige tænker den tanke. Det kunne have været fedt. Trukket nogle af de gamle chauffører ind. Også selvom de måske lavede noget andet. Bip, det mand. Jeg er på vej over mod mine egne skolebørn. Skal over og hente dem. Har fået turen ud på dem. Der var en i går, hun var syg. Og jeg har en kun torsdag og fredag med hjem, og hun var ikke med i går. Så nu er jeg spændt på at se, om hun er der i dag. Men ellers så er det også lige mig. Hun forandrer ikke rigtig den her uges rute. Hvorimod de næste to, som jeg mangler, de er så med fra på mandag. Så er de med igen. Så er ruten tilbage til normal. Langt rundt om rute. Lige i øjeblikket, der er sådan temmelig tidlig hjemme. 48 tror jeg var hjemme den anden dag. Vi ses, når skolebørnene lige sat af. Ah, you motherfucker! Så fik jeg en... Det gjorde jeg. Og sådan det er bare. Og det må du lære at leve med. Fordi du fatter ikke, hvad der skete, mand. Det gjorde jeg ikke. Jeg har trykket ny tur 2 gange og fået slut turen ud, så det vil sige, at der er ikke mere for i dag. Jeg har kørt min skolebørn og er nu hjemme og vil ind og redigere. Og så skal jeg nok lige ud og handle, fordi jeg skal have noget spis. Og jeg har ikke noget spis, og det er hårdt at være mig, når man ikke har noget spis. Fordi man er sultan. Jamen det er rigtigt. Det er fem nærende. Går det, fik jeg faktisk ikke noget spis. Syre. Det var fordi, jeg ikke gad. Så... Hvad gjorde jeg så? Så tog jeg lige den nemme... Nej, en nem løsning er det sgu nok ikke, men den er heller ikke sund, og den er heller ikke billig, og den er heller ikke fornuftig. Men jeg tog lige et par tyrkiske peber og et par skolekridt. For helvede, de smager fucking godt, de skolekridt. Det er helt vildt. Og jeg har ikke haft lyst til lakrids i lang tid, men så dengang jeg var i Tyskland, så købte jeg skolekridt og tyrkisk bolsje. De smager så godt, de der. det er helt vildt. Jeg kan slet ikke huske, at skolekridt de smager så godt, men der er nogle efterligninger, som overhovedet ikke smager lige sådan. Så hver gang jeg propper sådan en ting i munden, så bare tænker, åh, skolekridt. Nej, det er sgu da ikke skolekridt. Det smager i hvert fald ikke skolekridt. Det kan godt være lignende skolekridt, men det er ikke skolekridt. Det jeg har nu, der står skolekridt på pakken, og de smager lige sådan, som jeg husker det fra min barndom. FM-lix. Det er altså guld. Eller det er altså ikke det skolekridt, men det smager godt, og man kan godt lide, og man kan lade fedt, og det var fedt. Jeg tror faktisk, jeg håber på ikke regnvejr i morgen, for jeg tager til Ålderen, og så kunne det være fedt at lave en flyve rundt om Nørre Sundbybroen. Det kunne være fedt, hvis der ikke blæser for meget og sådan noget. Så jeg tror faktisk lige, at jeg pakker den her med. Jeg tror faktisk, det kunne være en god idé. Og den her kunne måske også være en god idé. Og den der også. Den kan lige komme ind til ladning. Jamen, så er der ved at tømme hele bussen. Fuldstændig korrekt. Jamen, så tømmer vi sgu bussen. Og så tager vi også lige den her kamera og står heroppe. Den er slet ikke lavet en timelap i dag, så det er faktisk lidt synd for den. Åh, det er ikke ved barbejde. Hvor er det synd for dig? Det er synd for dig, du ikke ved barbejde. Men den er vel med på arbejde. Man er ikke ved på arbejde. Jeg tror bare, at det var det for i dag. Jeg tror ikke, der er mere at komme af dig. Jeg vil ønske mig selv en god weekend og ønske dig en god mandag. Og håber, du får en knaldhamrende lækker fed uge. Med en masse dejlige fede oplevelser. En masse dejlige fede oplevelser. Så det var det for i dag. Skolebånden er kørt hjem. Det har jeg sagt, har jeg ikke det? Eller var jeg ved at larme, imens jeg gjorde det?
Skolebørnene er kørt hjem. Jeg er kommet hjem, og jeg har trykket en ny tur også. Tusind tak, fordi du bruger din tid, spilder din tid, gør din tid, hvad du nu kalder det, her på kanalen. Jeg er mega taknemmelig for... hvor skal du hen? Jeg er mega taknemmelig for de folk, der smider abonnent og lige trykker på like-knappen og klap-knappen. Og så også dem, der smider kommentar. Tusind tak til jer, der er så engageret i det her YouTube og gider at bruge jeres tid på at skrive til mig og alt det der. Jeg er så ked af, at jeg ikke altid får notifikation omkring det, fordi Alexander Storm, fandt jeg en besked, som jeg ikke har hørt fra, og det var 14 dage gammel, og det var i går. Det var lidt synd for ham. Men jeg svarede den, og jeg fandt den, og så fandt jeg ovenikøbet, han har skrevet en yderligere, måske lidt man til, men om det var fordi, at... Jeg ved ikke, om det er algoritmens skyld, eller hvad delen er for noget, men det stemte bare ikke. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke har fået den, fordi jeg har ikke ignoreret folk med vilje, og det gør jeg bare ikke. Jeg er bare nogle gange er langsom om at komme til de der beskeder, og nogle gange så er jeg hurtig. Og det kommer lidt an på, om jeg får notifikationer omkring dem, eller jeg ikke gør. Altså, jeg kan sige at det er vidt forskelligt, hvad telefonen synes, og computeren synes, og så kan jeg gå ind og så kigge under beskeder på forskellige videoer, og så se, om der er nogen, jeg ikke har svaret på. Det kan den godt fortælle mig. Mm. Ej, jeg synes, det er mærkeligt noget. I er bavian! Nej, okay, stadigvæk ikke sjovt. Jeg synes, det er mega skægt. Tusind tak, fordi du kiggede med. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende? Og fantastisk god weekend til mig. Vi ses. Og hold den flyvende. Moin! Og så skal vi lige...